Hvad så du laver på din telefon? Jeg snapper med en, jeg har gået i folkeskole med. Okay. Ja. Han eller hun? Hun. Okay, den glemte du, hvis det lige er informeret om, hva'? Nej, det er fucked up, man. Det er rigtig fucked up. Jeg skal... fordi jeg spurgte, om vi skulle mødes, ikke? Fordi vi sad og se film, så snappede jeg et billede af filmen. Og så sagde jeg, skal vi ikke også se en film? Så sagde hun, jo, det kan vi godt. Og så skrev jeg så tilbage, at skal vi gøre det snart? Så siger hun ja. Og så tænker jeg over, det er jo mig, der har inviteret hende på at se film, men vi kan ikke være hjemme hos mig, jo. Jeg står til hende, der er et lille problem. Men har hun sagt ja til, hun sige? Ja, hun har sagt det, hun har sagt det kan vi godt. Så skal du da bare være kølig og så sige, hvornår passer det, at komme over? Jamen, hun kan ikke komme over din abe, jo. Nej, at du kommer over. Skal jeg skrive, hvornår passer det, at jeg kan komme over til dig? Ja, vær selvsikker i din sag om, at I skal se filmen hos hende. Jeg skriver til en, kan vi være hos dig? Det kan du også. Okay, så jeg ser, hun svarer. Er det så nu, jeg skal tæve dig i FIFA? Ja, jeg tror sgu, hun svarer, mand. Hvad siger hun? Hun svarer hos dig. Ja, det er fucked up, den der. Jeg tror, det er fucked up, det der. Bare... Ja, det er sgu. Den var fucked up, den der, mand. Fuck, mand. Kan jeg ikke låne din lejlighed? Kan jeg ikke låne det her? Nej. Mener du det? Går ikke. Mand. Jeg skriver til hende, det er et lille problem. Jeg skriver til hende, det er lidt et problem. Ja, okay. Og hvad er det, når hun spørger, hvorfor? Hun spørger, hvorfor? Hvad skal jeg svare, mand? At jeg stadig... Hvad siger til hende, du er i gang med at få lagt nye gulve? Nej, det kan jeg ikke. Nej, det kan jeg sgu ikke. Det kan det godt. Jeg skal bare synes måske, vi skal tage ud i stedet. God dag. Resten har jeg styr. Ja. Sådan der. Så vi gør det også selv sikkert, ikke? Jo. Fuck. Den der. Jo. Derfor Ersted. Og hun siger bare lyd. Hun siger bare lyd og spændende. Fuck, Jesus, fuck, yes. Det bliver godt, det her.